Dr. McStuffins dyrredderne. En kukkende sag. Dyrredder! Min tamme kukkefugl, Kalle, mangler. Hver eneste time kommer han frem fra den lille dør og fortæller McStuffins by, hvad klokken er. Men han kom ikke ud den sidste gang, og nu er det snart frokosttid. Alle i byen venter på, at han skal fortælle det. Vi finder ham. Kom så, venner. Se, det er borgmesterens kukker. Han ser bange ud. Og sidder fast. Men se nu alle de hems, der gemmer sig, der er imellem ham og os. Hvordan skal vi nu hen til ham? Folk dig! Stof i den tabre og klarer det. Jeg har dig. Tak, doktor. Det hele var ellers lige ved at svinge på plads. Kom så, venner. Nej. Det er ligesom en balancebom. Hvordan skal vi dog komme over? Ja, de bomme bevæger sig op og ned og op og ned. Ja, da det er et kæmpestort ur, bevæger alt herinde sig som et urværk. Det har en rytme. Vi kan regne ud, hvornår vi skal hoppe. Hurra! Lad os gøre det. Jeg har dig, Kalle Kukkefugl. Tusind tak, dyrredningshold. I redde Kalle lige rettet tid. Den søde lyd af succes. Har succesen lyd? Doktor, der må være noget galt med mine ører. Jeg kan kun høre kukkeren. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.